ikke skifter. Ja, jeg har min første lytter igennem, ingen ringer, en Ole Hasselbalch. Er det korrekt? Ja, det er korrekt, ja. Velkommen til programmet, Ole. Tak. Du har jo fulgt debatten om alt det her, vi har talt om i de forløbende 5 uger igennem, ja, havde næsten sagt sådan en menneskealder, i hvert fald de seneste 30 år. Du har været aktiv i debatten, du har skrevet bøger om indvandringen og dens konsekvenser, og du har samtidig bestredet et hverv som jurist og professor på Københavns Universitet inden for jura. Nej, det er Aarhus. Aarhus, undskyld. Ja, jeg er også lidt farve, kan du høre. Jeg sidder i København og er lidt, lidt farveblind. Aarhus Universitet. Ole Hasselbalch, hvis jeg nu begynder med dig, altså du har fulgt det her i 30 år. Er du optimist eller pessimist? Jamen, jeg er jo det pessimist af den grund, at de ulykker, jeg forudsagde for 30 år siden, de er jo indtruffet, ikke? Det, man kalder velfærdsstaten under afviklingen, de offentlige pensioner bryder sammen, folkeskolen i de store byer bryder sammen, sundhedsvæsenet bryder sammen. Og retsstaten er jo desværre også i færd med at bryde sammen, altså politiet og magter jo slet ikke de opgaver, man pålægger dem og får ikke de muligheder for at løse opgaverne, som de burde have. Og det hele bortforklares så, at de ansvarlige politikere, som i stedet for at løse problemerne, hyrer nogle spindoktorer til at bortforklare dem og dyste dem ned. Ikke? Mm-hmm. Så jeg er absolut pessimist. Det lyder som et systemnedbrud, altså lidt eller det, jeg introducerede i forbindelse med EU, altså at systemet kan ikke længere levere svarene. I stedet for så maskerer man eller putter sminke på og hyrer spindoktorer, og så kører det ellers derudad. Det er korrekt. Altså, man kan godt levere svarene, man kan også godt levere løsningerne, men det gør man bare ikke. Man er bundet op i en dødedans, som kun kan ende galt. Hvad er det for en dødedans? Altså, hvad består den i? Hvor kommer den fra? Hvad er det for nogle logikker, der gør den dansabel? Jamen altså, de politikere, der sidder på magten, altså som sidder på flertallet, de går jo ud fra helt andre forudsætninger med hensyn til verdens indretning end de gyldige forudsætninger. De definerer det, der sker nu, som en flygtningestrøm og eventuelt som en migration, som er en naturnødvendighed i en såkaldt global verden. Mm. Men de flygtninge, vi taler om, som er altså det dominerende problem, de kommer jo altså fra nogle verdensdele, hvor man har en befolkningstilvækst, som er fuldstændig ude af proportioner. Og det er ikke atomfysik at regne ud, at det ender jo galt. Det ender selvfølgelig med, at de mennesker forsøger at komme herop på alle mulige og mulige måder. Og det kan de have gode grunde til, når det er så forfærdeligt derhjemme, som det udvikler sig til at blive på grundlag af den befolkningstilvækst, de har. Hvis vi for eksempel havde haft her i Danmark en befolkningstilvækst af samme omfang som i Syrien, som nu er i fokus, siden 1950, så havde der været mellem 25 og 30 millioner mennesker i Danmark nu, og så kan man godt regne ud, hvordan det var nok ikke gået så godt. Nej, det var det jo ikke. Og så er de ydermere belastet af et samfundssystem, en ideologi, som man så kalder religion, men det er jo en ideologi, som gør det umuligt at opnå nogle fremskridt i forhold til den elendighed, man selv producerer. Mm. Men det identificeres jo ikke af politikerne, altså. De kalder det noget andet. Angela Merkel, som vores egen statsminister følger i halen på, hun siger jo, at det klarer vi bare, og hun taler om, at det bør vi klare. Det er jo noget vrøv. Så der er det der kobling mellem, hvad man bør gøre og hvad man kan gøre, den er klippet over? Den er klippet fuldstændig over, og det er jo meget karakteristisk, at man henviser til, at vi er forpligtet til det her. Det følger de internationale konventioner. Det var også det rene vrøvl, og det var noget af det, der bragte mig op. Ja, fordi du er jo jurist. Altså, nu, når vi taler om de der konventioner, så opstår der altid sådan en bestemt aura i debatprogrammer. Konventionerne, de er ligesom urørlige på en eller anden måde. Men nu er du jurist. Jamen, kan du give sådan en kort crashkursus i de der konventioner? Jo, men for det første er de konventioner jo overfortolket til fordel for den forretning, som drives af de humanitære organisationer. Mm. De er jo i den grad fordrejet og overfortolket. Og for det andet, så gælder der jo et princip i relation til alle konventioner, at intet land er forpligtet til at følge en konvention, som er i strid med egne grundlæggende retsprincipper og hensyn til landets, det man kalder offentlig orden. Det står så simpelthen gælder i konventionerne selv, det der. Det er et alment accepteret princip. Og det kom jo også til udtryk, dengang man lavede den såkaldte flygtningelov, som skabte grundlaget for hele det problem, vi sidder med i dag. Altså, du tænker på det i 1983? Ja,
den blev skabt, den blev lobbyet gennem flygtningehjælpen, som besnakkede Folketinget, med hjælp af den pæne Gammeltoft Hansen, det var ham, der var formand dengang. Mm. Der sad jo et sagkyndigt udvalg, hvis flertal anbefalede et forbehold i den nye lov, gående på, at man kunne lukke ned, hvis man blev udsat for en omfattende indstrømning. Det var højesteretspræsidenten, der var formand for det udvalg, og han anbefaler selvfølgelig ikke noget, som er i strid med de internationale konventioner. Hvem var det, Ole? Det var, så vidt jeg husker, Peter Christensen. Jeg kan ikke huske. Nej, så det er sådan en sikkerhedsventil. Er det rigtigt forstået? Er det en slags sikkerhedsventil i forhold til konventionernes... De anbefalede den sikkerhedsventil, og det var ganske i pagt med det almindelige princip, det almindelige folkeretlige princip, som siger, at der er ikke noget land, man kan forpligte til at ødelægge sig selv, for at sige. Nej, det skulle også være mærkeligt. Ja, det skulle være mærkeligt, men det har man altså set hen over, og problemet er jo, at det har jeg sagt i 30 år, men politikerne hører jo ikke efter. Altså, det er jo fantastisk, så man kan sige ting igen og igen. Mm. Og journalisterne hører ikke efter, og politikerne hører ikke efter. Det er fuldstændig umuligt. Jamen, hvorfor ikke, hvis du har så meget ret, Ole? Jamen, det kan jeg jo ikke sige. Jeg tror grundlæggende set, man må sige, at det er lykkedes de humanitære organisationer at sætte en dagsorden ind på politikernes, skal vi sige, hjerneskaller, som måske ikke er... Altså, fordi godt, den der, de kan appellere til den universelle godhed og den individuelle ulykke. Ja. Altså, her har vi et barn og en kvinde. At det så hovedsageligt er unge, unge mænd, muslimske mænd, der kommer hertil, det forstår vi ikke. Det er jo sådan set ligegyldigt, selvom det er børn og kvinder. Vi kan jo ikke modtage det befolkningsoverskud fra de verdensdele. Det er komplet umuligt, uden at ødelægge os selv. Mm. De kommer jo med helt andre indstillinger, end dem, som har båret Vesteuropa frem til. Det er Vesteuropa. Hvad tænker du på indstillinger? Hvad er det for nogle indstillinger? Jamen, det er jo grundlæggende båret af den muslimske ideologi, og den er jo meget fjendtlig over for vores idealer her i Vesteuropa. Og det bliver værre og værre generation for generation. Det ved vi jo også. Mm. De yngre i de grupper, de er jo mere fundamentalistiske og voldelige i deres indstilling end de ældre. Mm. Så det kan kun ende galt. Men altså, det er ikke desto mindre lykkedes på ikke særlig kloge politikers hjerneskaller at sætte billedet af, at det her det er de nødt til at gøre. Og samtidig vil jo lykkes en arbejdsløs venstrefløj at udhænge sådan nogen som for eksempel mig. Jeg er jo højere ekstremist og racist, og jeg ved ikke, det. Mm. Du har vel alle titler efterhånden inden for det? Ja, det må man sige. Altså, de som udstilles i dag som højere ekstremister, de var jo gamle dage det, man ville kalde sådan socialt bevidste socialdemokrater. Altså folk, som var bevidste om, at deres medborgere skulle der altså tages hensyn til. I dag tager man hensyn til nogle abstrakte idealer, og de, der laver forretninger på disse abstrakte idealer. Hvad er det for nogle forretninger? Er det de humanitære organisationer, som lever af godheden, den universelle godhed? Der er jo masser af penge i det. Det er jo blevet Danmarks største erhvervsvirksomhed. Det er jo den humanitære industri. Mm. Men tænker du på det, konkret? Jamen altså, penge gennem strømmen i en humanitærens industri er jo enorm. Mm. Og tænk, hvad de også får offentlige midler, hvad de får rådighed over offentlige midler. Mm. Det er jo helt enormt. Og der kan man jo altså så med en relativt beskeden indsats sidde og få en masse gode stillinger og jobs. Mm. Altså, jeg har aldrig nogensinde hørt de humanitære organisationer forklare om, hvordan forholdene faktisk er ude i verden med hensyn til befolkningsudviklingen. Andet end det, der går ud på, at vi skal bare hjælpe, selvom det er udsigtsløst at gøre det under de nuværende forhold. Hvis man derude ikke vil hjælpe sig selv, så kan vi jo ikke hjælpe dem ud af det fede fad, de har sat sig i. Til nye lyttere skal jeg måske sådan lige indskærpe, at du lytter til Sjøsvig Hjalving, som lige nu har Ole Hasselbalg igennem på en telefon fra Aarhus. Han taler med udgangspunkt i sine egne erfaringer de seneste 30 års debat om især indvandring, om de, skal vi bare sige, udfordringer eller kæmpemæssige problemer, vi møder vores børn og arver meget snart. I gårsdagens program, der var en filosof, Morten Ebbe Juul Nielsen, inde på med kritisk blik på noget, han kaldte for den liberale forventning. Altså forventningen om, at alle de her skønne masse mennesker, de kan integreres i løbet af en generation eller to. Altså forventningen går på, at det er bare et teknisk problem. Altså i løbet af en årrække, ikke helt specificeret, der vil problemerne blive mindre og mindre. Men Ole Hasselbalg, du er inde på det modsat, at de unge mennesker, der kommer hertil, de bliver stadig mere radikaliseret.
Det viser og skeptiske over for det vestlige samfund. Det viser opinionsundersøgelserne blandt dem. Da man ved jo, at de bliver mere og mere fundamentalistiske og mere og mere fjendtlige indstillet over for de samfund, som brødføder dem her i Vesteuropa. Mm. Det er et faktum. Men altså, nogen sætter jo andre fakta foran, og jeg har jo set gang på gang, hvordan humanitære organisationer har reguleret for falske virkeligheden ved at sende oplysninger ud, som er decideret urigtigt. Mm-hmm. Og så fortæller man, at det er sådan en som mig, der er ekstremist. Man kan jo bare, man kan bare slå mine oplysninger efter. Altså det her med befolkningsudvikling, det er ikke så svært. FN har jo tal for det der, man har også prognoser. Men Ole, du siger, at retsstaten er under, altså, under altså, sammenbrud, eller på vej mod sammenbrud. Ja, det er. Du er jo jurist, altså det er jo ret, ret vildt at høre en jurist sige det om et land, der i, måske sige, på mange, ifølge mange målinger og altså, undersøgelser, fremstår som et præmieeksempel på en retsstat, Danmark. Men altså, en retsstat må først og fremmest udmærke sig ved, at de politikere, som leder landet, de ved, hvad de grundlæggende retsprincipper går ud på. Og her kan vi altså se, at man i 30 år, og nu med statsministeren i spidsen, kører landet ud i en afgrund på grundlag af forkerte juridiske oplysninger. Hvad tænker du på? Jamen, det er for eksempel oplysninger om det forbehold i konventionerne. Hvordan kan det gå til? Hvorfor er der ingen journalister, der fortæller om det graver i det der? Jeg kan huske, for mange år siden, der blev journalisterne ved med at fortælle om Danmarks Statistiks prognoser over antallet af efterkommere, for eksempel. Ja. Og jeg råbte op og sagde, at de definerer efterkommere som kun omfattende første generation. Jeg tror, det tog 15 år før, der var én journalist, som gad læse den definition, Danmarks Statistik benyttede sig af. I stedet for så råbte man op om noget, som gav folk, befolkningen et helt forkert indtryk af, hvad prognoserne var. Men Ole Hasselberg, hvorfor er der ingen jurister, der har advaret? De sidder trods alt med de her de ekspertise, de kan læse det her sprog. Det er jo ikke specielt nemt at læse, altså vi skal være helt ærlige. Det bebrejder jeg altså også mine kolleger. Det har jeg gjort så sent som for en uge siden. Hvorfor sidder I på hænderne? Mm. Hvorfor er det mig, der skal træde frem med den konsekvens, at man siger, at det er bare mig, der er vanvittig? Ja. Hvad er svaret for dine kolleger så? Jamen, de kommer jo og klapper mig på skulderen og siger, det er jo rigtigt det, jeg siger, ikke? Okay. Men man lige sådan selv står frem. Det indebærer jo blandt andet, at de bliver jo så hængt ud, og så mister de indtægtsmulighed, og de kommer uden for det gode selskab. De kommer ikke til at sidde i udvalg og kommissioner, for ikke de opdrag som konsulenter og lignende, de ellers kan få. Der er penge i skidtet, men det er simpelthen for dårligt. Jeg håber, at nogen af dem hører det her. Det er simpelthen for ringe, at I sidder på hænderne i den øjeblikkelige situation. I sælger jeres børn, og I sælger jeres børnebørn. Det kan I ikke være bekendt. Ole Hasselberg. Ja. Tusind tak for dit indspark. Det var berigende og alligevel dybt deprimerende. Tak for det.